baby. Du skal ikke knibe. Ui, det kunne det godt. Godmorgen. Så har vi lige Hugo her. De skal bare alle sammen have noget morgenmad, og måske også komme ud på en lille gåtur. Og ja, Hugo han er en ret streng kanin. Nu har jeg ikke rigtig lagt nogen video op med ham endnu. Det er nok når jeg hentede ham, men han er ikke sådan tam. Altså nogle gange kan han godt lide at blive kælet, andre gange så er han meget sådan her som bare. Så har jeg lige taget hans skål, fordi de alle sammen skal have morgenmad. Så jeg skal lige have de andre 2 piger skål, så jeg også lige kan fylde dem op. Så ja. Det har regnet i nat, så der har ligesom været præsending på, så de ikke blev våde. Og ja, det hjælper. Er det morgen nu? Ja, du er ikke klar til at stå op endnu. Og hun har spist nærmest det hele. Den her var fyldt op med græs i går, så har også spist. Og hendes skål. Og til sidst så har vi lige Merle her. Hej Merle. Hej baby. Hun er virkelig, virkelig sød. Og ja, som I kan se, hendes bur det er bare fyldt op med hø fuldstændig. Det er ligesom, jeg giver hende en bunke med hø herovre, og så spreder hun bare det hele ud. Men altså, det gør heller ikke så meget, altså, hvis hun godt kan lide det. Ikke Merle? Skåle her. De er alle sammen nogen, jeg har malet på Creative Space. Den der café, hvor man kan male skåle. Så ja, de er sådan lidt med sådan nogle motiver på. Og det her er by the way min kasse med alt deres mad og ting. Her er deres selekasse. Her er deres ting med børster og skåle, der ikke bruges. Her har de sådan nogle godbidder, savsbrød. Og i den har de alle mulige snacks og alt sådan noget. Så her har de deres mad. Så det skal de bare have en kop af der, cirka. De får alle sammen cirka sådan her kop, som ikke er fyldt helt op, men og jeg tror det er lidt mindre end en deciliter, jeg ved det ikke helt. Så får hun lige det. Så er det egentlig det her foder, de har, som bare er hen i spanden. Og det er lige en 10 kilos pose, jeg købte på Veg UK, fordi jeg synes, det er lidt billigere der. Så ja, det er bare Burgers XL til voksne. Og det kan jeg i hvert fald ret godt lide. Så ja. Og de skriver også her på den anden side, hvad kaniner skal spise og alt sådan noget. Så jeg tænker, at det er et ret godt mærke. Og så får de også en æblegodbidder, som også er okay. Nu får de cirka en af hver. Sådan. Og så får de også det her, som støtter dem, hvis man får orm og alt sådan noget. Bakterier. Tarmene og alt sådan noget der. Så får de sådan en skefuld af om dagen. Nogle gange glemmer jeg det, men altså. Så tabte jeg det. Nu skal jeg egentlig bare give dem det, og jeg skal selvfølgelig også have noget hø til dem. Og ja, de skal alle sammen have hø, nu mindre de selvfølgelig ikke har spist noget, men det gør jeg ud fra, de har. Så ja, nu skal jeg bare lige have givet dem det. Så har hun fået noget frisk hø, og så skal hun lige have noget grønt, som hun plukkede for 2 dage siden, tror jeg nok. Så det får hun lige ind i sin høbold. Hvis jeg kan overhovedet få det ind, mens jeg filmer. Okay, det kan jeg altså. Sådan. Så hun og hun får selvfølgelig også bare lov til at komme ud i løbegården. Så jeg lader bare lågen stå åben. Og nu til Merle, som altid vælger sin skåle. Ja, ikke så godt. Men jeg skal lige stille den et sted, hvor den ikke bare vælter. Fordi ellers så vælter den bare. Jeg stiller den der. Bunke der. Og det samme gør hun så lige med græsset. Så lige en lille bunke der. Og så får hun lige et lille
æble. Lille bitte æble. Mirle. Vil du have det? Nej. Og nu til Hugo. Hugo. Så skal jeg se, om jeg kan lokke ham herop. Fordi det gider han som regel ikke. Hugo, se det heroppe. Der er mad heroppe. Kom herop. Ja, det tror jeg altså ikke lige kommer til at lykkes. Får han i hvert fald også bare lige sin høg. Nej, det ud. Det skal ikke stikke af. Sådan. Og noget frisk græs skal han selvfølgelig også have, ligesom de andre. Kan vi lige lægge der. Så kom du alligevel op. Vi får spise til morgenmad. Hej Hugo. Nå. Ej, du skal ikke allerede gå ned. Malle, du skal gerne spise. Så jeg skal lige have Merles sele. Det er den her med blomsterne på, som jeg virkelig godt kan lide. Den klæder hende rigtig godt, så jeg skal også lige hente hendes snor. Jeg tror, jeg efterlod den på min værelse eller sådan noget. Ikke så godt. Altså, den lå bare oven på løbegården, og den er heldigvis ikke våd. Den er jo bare tørret, fordi det har ligesom regnet på den. Og den er også lidt i stykker, fordi at hun har knædet i den, men den fungerer stadig ikke. Så hun er klar. Hun plejer godt selv at kunne lide at springe ned herfra. Hey, du skal ikke knibe. Ui, det kunne du godt. Kom. Hun er meget interesseret i løbegården. Merle, kom så. Så jeg er færdig med at gå med Merle, og så tænker jeg, at jeg vil prøve at Hugo i løbegården. Når han er hernede. Hugo, løbegården. Kom. Dygtig. Det er ikke så svært. Holy. Så han kommer derned, og så får han i sin madskål med. Fordi ja, din mad her. Så skal jeg bare lige lægge en sæle på plads, og så ja, så skal jeg ikke lave mere med den. Lad os lige komme. Og det her det er så Hugos sæle, som jeg virkelig også elsker i den her farve her. Ja, jeg sidder lige fast med nogle andre ting, så ja.